Cleanup Haircare produkterne er som nævnt tidligere udviklet i samarbejde med Dermafarm, som har stor ekspertise omkring certificeringer og alle mulige miljøregler og stor viden på det område. Vi har en certificering på vores Cleanup Haircare produkter, som hedder astma- og allergicertificering, og også kaldt blå krans, som ses på alle vores produkter. Det er en certificering, som sikrer, at produkterne er både milde og skånsomme over for personen, der bruger produktet. De er også for miljø i forhold til grundvand og ting og sager, men som udgangspunkt så har de stor fokus på lige præcis den person, der bruger produkterne. Om man er gravid, om man er sensitiv, om man er barn, så er det generelt altid vigtigt at sikre, at man bruger nogle gode og skånsomme produkter. Så derfor er vi meget glade for at have astma- og allergicertificering på vores Cleanup Haircare.